se, så en god farve, god, helt sikkert noget, der stammer fra morgenen er, og god stueltemperatur, vi kan altså tydeligvis så kan man jo se, at der er en masse ting fra i går, da jeg fik noget at spise. Vi vil lige prøve at se, om jeg kan smage, hvad jeg fik at spise i går, selvom jeg godt kan huske det. Hvornår skal du filme den der morgenrutine-video der? Morgenrutine? Jeg troede, du mente morgenurin!